Vi skal tro på fremtiden, og det gør vi. Så vil jeg sige, at alle jer udstillere, der er kommet her i dag, I skal have tusind tak, fordi I var med på messen her. Det viser, at I tror på fremtiden. Nu er det jo så en messe, hvor udbuddet det er i orden, det må man sige. Så er der alle jer, der kommer for at kigge på alle standene. Husk nu at tro på fremtiden, og så lige sving dankortet en gang eller to ekstra. Fordi så bliver alle vores udstillere også glade, og så kører det derudad. I må have en rigtig god messe i de her 2 dage. Vi tror på fremtiden. Det ved jeg, vores formand for Erhvervsrådet også gør, så nu vil jeg give ordet til ham. Et brag af en fest, et overflødighedsrum af udstillere, det er jo en fornøjelse. Vi vil, og vi kan i Kalundborg, det er sagt utallige gange, og det kan vi understrege med meget stor tydelighed. Sådan er det. Den største messe i mange år er blevet åbnet. Det er vi utroligt stolte af. Nogle siger, der er krise, andre siger noget omkring udkant Danmark. Vi siger, at Kalundborg kan og vil. Erhvervskontoret kan og vil. Velkommen til alle vores udstillere, til alle vores gæster. Velkommen til en mangfoldighed af tilbud og fristelser, og det med plastikkort. Det kunne jeg godt lide at høre. Nummer 500 medlem, det synes jeg er imponerende. Ikke for dig, men for Kalundborgs Erhvervsråd, at vi har kommet op med det. Vi får helt bevis på, at du er blevet medlem nummer 500. Så er det en håndskrift. Jesus, ham kender vi. Så jeg siger, lidt dumt, og jeg burde vide bedre. Men jeg siger, Jesus, han var både tømrer og jomfru. Så må ikke blive bøvlet, ikke? Jeg tror, en mand nede bagved siger, ja, jeg er på skideren.